Kaffens historie. Legenden siger, at kaffebønnens virkning blev opdaget af en gedehyrde i Etiopien. Han lagde mærke til, at hans geder blev så opløftet af at spise bærene fra et bestemt træ, at de slet ikke kunne sove om natten. Det fortalte han videre til abbeden på et nærtliggende kloster. Abbeden lavede en drik af bærene, der kvikkede ham så meget op, at han uden problemer kunne holde sig vågen under sine lange aftenbønner. Efterhånden bevægede rygtet sig østover og nåede de arabiske lande. En rejse, der skulle sprede kaffebønnens ry over hele verden, var begyndt. Start 1400-tallet. Arabiske lande ristede kaffebønner. Verdens første kaffecentrum, Al-Mokka i Yemen. Her kommer mokkasorten fra. Kaffe blev kaldt en religiøs drik, som var blevet brugt i medicin og ceremonier. 1470. Kaffehuse åbner i Mekka. Religiøs drik nu for almindelige mennesker. Præster diskuterer, om kaffe skal forbydes. Er kaffe berusende? 1615. Handelsrejsende fra Venedig bragte kaffen til Italien. Paven skulle forbyde det, men smagte det og elskede det. 1645. Kaffen kom til Danmark. 1773. Danmark importerede 6 ton kaffe. 30 år senere var mængden næsten 4 gange så stor. Okay. Er du afhængig af kaffe? Jeg kan rigtig godt lide det. Men du er ikke afhængig? Jamen, det ved jeg ikke, at der kan gå faktisk lange perioder, hvor jeg ikke drikker kaffe. Jeg tror det ikke, men fra klokken 1 om dagen, der drikker jeg næsten ingen kaffe. Og så før næste dag. Hold da op. Hvor meget kaffe drikker du om dagen? Det ved jeg ikke. 4-5 kopper, tror jeg. Krus. Hvad hedder de der? Hedder det krus eller noget? Jo, krus. Drikker du kaffe, fordi det smager godt, eller fordi du får energi af det? Det er måske det sidste i virkeligheden. Ja. For det er ikke alt kaffe, der smager godt. Hvorfor drikker du så ikke energidrik i stedet for kaffe? Fordi det smager af ikke ret godt. Men smager kaffe godt? Jamen, ja, det gør det jo så. Okay, hvornår startede du med at drikke kaffe? Det kan jeg saftsus ikke huske. Det har jeg været 20 år, tror jeg. Nej, det kan jeg ikke huske. Og hvorfor begyndte du at drikke kaffe? Det ved jeg ikke. Det gjorde de voksne sikkert, eller sådan noget. Jeg kan slet ikke huske det. Kan du mærke, at du får mere energi af kaffe? Nej. Jeg siger ikke, at jeg ikke gør det, men jeg tror ikke, det er ikke, jeg drikker ikke kaffe, fordi jeg tænker, at nu skal jeg have mere energi. Det er bare noget, jeg gør. Er det så et bestemt tidspunkt hver dag, du drikker kaffe? Folk drikker kaffe, så snart jeg vågner. Det er det første, jeg gør. Inden jeg overhovedet har gjort noget, så inden jeg nærmest har taget tøj på, så går jeg ned og laver mig nogle kaffe. Og så drikker jeg vel 4-5 krus i løbet af dagen. Og hvis du skulle vælge imellem en uge uden kaffe og en uge uden bad, hvad vil du så vælge? Ej, så vil jeg vælge en uge uden kaffe. Ja. Kunne du godt holde til det? Ja, det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Ja, det ville jeg ikke opleve. Super, det var bare det. Tak. Kaffeforbruget i Danmark er faldet over de seneste 15 år, hvis man kigger på, hvor meget der bliver drukket. Men der bliver drukket mange flere forskellige varianter, fordi der er kommet mange flere varianter på markedet, både ved kaffetyper og måder at drikke kaffe på. Salget af pulverkaffe er i Danmark steget meget de seneste år, samtidig med at salget af kaffe generelt er faldet. 8,3% af alle kopper kaffe, der drikkes i Danmark, er pulverkaffe. Okay. Der findes kaffe i 98% af de danske huse, og i 1772 åbnede det første kaffehus i Danmark. Danske lærere drikker ca. 760.000 kopper kaffe på en skole hver dag. Danskerne drikker hver 240 liter om året. Kaffen er den næstmest handlede vare i verden. Brasilien er verdens største kaffeproducent. Dansk forbrug. Danmark er det 4. mest kaffedrikkende land i verden. Finland er den mest kaffedrikkende nation i verden. Danskerne drikker i gennemsnit 3-4 kopper om dagen. 86% af mændene og 76% af kvinderne i Danmark drikker kaffe. Danskerne drikker mest filterkaffe. Okay. Er du afhængig af kaffe? Ja, det tror jeg. Hvor meget kaffe drikker du om dagen? Der er lidt forskel på, hvor meget jeg drikker derhjemme, og så hvor meget jeg drikker, når jeg er på arbejde. Når jeg er på arbejde, så drikker jeg rigtig meget kaffe. Måske 5 kopper. Drikker du kaffe, fordi det smager godt, eller fordi du får energi af det? Altså, jeg tror egentlig, jeg synes, det smager godt nu. Ja. Altså, men da jeg først begyndte at drikke kaffe, så var det jo mest bare for at holde mig vågen. Ja. Hvorfor drikker du så ikke energidrik? Det ved jeg ikke, fordi jeg er så gammel, der ikke får energidrik derhjemme.
Det ved jeg ikke. Da jeg begyndte på det. Det ved jeg ikke. Jeg kan også godt lide det varmt. Og ja, nu kan jeg godt lide smagen. Hvornår startede du med at drikke kaffe? Og hvorfor? Jeg tror, jeg begyndte at drikke kaffe sådan rigtig kaffe, da jeg var ret gammel, tror jeg. Jeg har nok været 20, 21. Og det var mens jeg læste, det var for i situationer for at holde mig vågen. Dengang puttede jeg også sukker i og mælk og sådan noget, for ligesom at døve kaffesmagen. Kan du så mærke, at du får mere energi af kaffe? Og det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. I virkeligheden så tror jeg mest, jeg kan mærke det, hvis jeg kommer til at drikke kaffe om aftenen. Ja. På den måde, altså hvis jeg kommer til at drikke det for sent om aftenen, så kan jeg ikke falde i søvn. Men ellers så bliver det ved jeg ikke. Det er måske også bare, fordi jeg tror, jeg får mere energi af det. Ja. Er der bestemte tidspunkter på dagen, hvor du drikker kaffe? Jeg drikker altid kaffe om morgenen. Jeg er rigtig, rigtig sur, hvis jeg ikke drikker kaffe om morgenen. Vil du helst en hel uge uden bad, eller en hel uge uden kaffe? Helt klart en hel uge uden bad, tror jeg. Og det tror jeg faktisk. Det var bare det.